Sten, I er i gang med en forandringsproces i Danmarks Statistik. Kan du fortælle mig om, hvad det er, I forandrer jer fra, og hvad det er, I forandrer jer hen til? Det vi arbejder på at forandre her i Danmarks Statistik, når det handler om vores kommunikation og formidling, er, at vi gerne vil flytte os fra en opfattelse af, at vi tidligere har afleveret vores statistik sådan lidt billedligt talt nede ved fordøren, og så folk kunne komme og hente den der, sådan de rå tal, til at vi i højere grad perspektiverer og analyserer på det indhold, vi har, for på den måde at give vores brugere noget mere værdi, altså give noget mere med til dem, der skal bruge statistikken, så de også kan sætte den i sammenhæng med for eksempel i forhold til noget, en samfundsdebat, der kører, eller i forhold til en generel samfundsudvikling. Yes. Ja, hvordan har det udfordret jer at skulle arbejde anderledes med jeres tal og lave analyser i stedet for? Ja, det har udfordret os på flere planer. Altså det, i forhold til det organisatoriske internt her i organisationen, så er det klart, at når du går fra en, sådan sat lidt på spidsen, en situation, hvor du afleverer de overtal til, at du også perspektiverer og i høj grad analyserer på tallene, så skal man som medarbejder, som chefer i organisationen vende sig til, at det er også en måde, man kan arbejde på, når man er her i Danmarks Statistik. Og det har vi så arbejdet på og udviklet hen over de sidste par år, og haft rigtig gode erfaringer med det. En anden udfordring, når man gerne vil være mere, som Danmarks Statistik gerne vil være mere synlig og relevant for en bredere del af befolkningen, er jo også, at vi også har valgt at begynde at arbejde med nogle lidt andre kanaler end tidligere. Det drejer sig blandt andet om brug af sociale medier, hvor vi over de seneste par år sådan set er lukket op for brug både af Twitter, Facebook og LinkedIn. Og jeg vil sige, især Facebook har nok gjort, at vi er blevet mere opmærksom på også at lægge indhold ud, som er relevant for, kan man sige, den almindelige interesserede borger. Nu her for eksempel i en ferieperiode, altså en sommerferieperiode, som vi er på vej ind i nu, der lægger vi en hel del indhold ud, der så er relateret til den periode. Det kan være omkring ferie eller forbrug på andre måder, der ligesom er knyttet op på en sommerperiode. Hvordan indgår kommunikationsarbejdet i sådan en forandringsproces? Jamen, kommunikationsarbejdet er jo særdeles centralt i sådan en forandringsproces. Vi har en overordnet husstrategi for hele organisationen, hvor kommunikation og formidling kun er, kan man sige, et af flere ben. Men det vi så har gjort er, at vi har lavet en kommunikations- og formidlingsstrategi med afsæt i den overordnede strategi, hvor vi oversætter den overordnede strategi til, hvad betyder det så på kommunikations- og formidlingsområdet. Og der har vi så arbejdet med især tre spor. Et spor, der handler om vores tilgang til pressearbejde, hvor vi er blevet mere opsøgende i forhold til journalister og i forhold til kan man sige, at tænke i journalistisk indhold, som kan bruges ude på redaktionerne. Så har vi et spor, der handler om sociale medier, som vi også har dyrket op, og som også er strategisk forankret. Og endelig så arbejder vi lige i øjeblikket på at kan man sige, omlægge vores sådan traditionelle produktion af trykte publikationer, eller publikationer, der er tænkt trygt, til at være rigtig digitalt. Det, altså man kan sige, at alle tre elementer handler sådan set om at forsøge at tage bestik af, hvor er vores brugere henne, og hvordan gør vi det indhold, vi har. Vi har rigtig meget indhold her i huset, og rigtig mange data, og rigtig meget viden. Hvordan gør vi den data og den viden mere tilgængelig for flere mennesker i samfundet? Hvad med det interne perspektiv på kommunikationen? Hvor meget er I inde over der? Det er klart, at når du skal gennemføre eller vil gennemføre sådan en forandringsproces, så betyder det interne også rigtig meget. Og det er jo ikke nok, at altså det er vigtigt, at sådan en strategi er forankret i topledelsen, men det er langt fra nok. Altså der har vi arbejdet målrettet på også at skabe kan man sige, god forståelse for internt for de forandringer, vi gennemfører. Og det er ikke nødvendigvis en walk in the park. Der kan godt være nogle bump på vejen der, fordi at der er nogen, der måske synes, at det er en udfordring, at vi begynder at arbejde på en anden måde, end vi har gjort tidligere. Der har vi haft, synes jeg, nogle udmærkede forløb, hvor vi også har haft god mulighed for at være ude i afdelingerne fra kommunikationsenheden og fortælle om, hvad er det, der ligger bag, og tage diskussionen med medarbejderne. Og vi har sådan et korps af det, vi kalder for pressekoordinatorer, som er en slags ambassadørkorps, der er ude i kontorerne, som også er med til at løfte
den her forandring igen. Det går i den rigtige retning. Nogle steder går det stærkt, andre steder går det knap så hurtigt. Men sådan er det jo, når man vil skabe forandring.